Kanal 35 abblendet. Was hier? 35. Selvfølgelig kommer det an på, hvad prisen er. Det ved man aldrig fra år til år, fordi de store kostymer er temmelig dyre. Jeg går efter noget, der sådan er spændende at se på. I årene som fulgte, kom det flere vulkanudbrud. Byer blev ødelagt, hus blev blæst af fundamentet og går. Det er den her. Cream dude. Det var så dejligt, og min pels den er... om børnene i Al-Hol og Al-Roy. Especially the fundamentalist churches that preach against people in...